Hej og velkommen til Majses Madunivers. Det her det er kanalen, hvor vi laver nemme, lette retter til den studerende eller den travle husmor og måske den enlige far i køkkenet. Med den her lækre grønne pesto, der vil jeg give jer nogle fif. Man kan putte den i dej, inden man bager og lave nogle lækre små grissinistænger. Man kan bruge den som topping på en masse lækre supper. Og ellers så er det jo en tabernade, som man bruger til at dippe brød i, sammen med noget pølse, oliven, ost osv. Tusind tak, fordi du gad at kigge med. Jeg håber, du subscriber her nedenunder, eller tilmelder dig, som man siger på dansk. Og følger nogle af alle de lækre retter, vi laver fremover.